Klokken den er 12 om formiddagen, og det er mandag. Vi har spist lidt morgenmad ved 9-tiden, nu skal vi bare vente på, at Bellator-folkene kommer, så jeg kan blive varet. Se, hvor mange kilo jeg har tilbage at smide. Og så skal vi lige over i fitnesscenter her ved siden af, og se, om vi kan få lavet en lille træning derovre. Slå lidt på pads og gennemgå nogle ting. Vi står her foran det fitnesscenter, vi skal ind og træne i. Så ja, nu må vi se, hvad det er for noget. Jeg håber, det bliver fedt. Vi står her ude foran hotellet, og mig og Nikolaj, vi er lige blevet færdige med at træne. Vi måtte desværre ikke filme derop, selvom vi gerne ville vise jer, hvad vi lavede. Men vi fik kørt lidt pads, og Nikolaj, han har inviteret Sultan en lille smule. Bellators folk, de begyndte at ankomme. Og I kan se, en af deres biler holder her. Så nu tror jeg bare, vi skal ud og have noget at spise og slappe lidt af.